had a good night. Nogen kalder det dannelse, kulturarv og følelsernes sprog. Andre kalder det stift, kedeligt og kun for gamle mennesker. Det er bare de takter, og det er kun dig. It goes quite up and down a little bit. Yeah, I think so. Yeah, a little bit. Yeah. Symfonisk musik klinger måske ikke ens i alles ører. Alligevel er det en kultur, vi prioriterer i vores samfund, og som vi alle er med til at støtte op om. Men hvad er det, symfoniorkestre kan? Hvad er det, symfonisk musik gør ved os? Vi har igennem en uge fulgt Aarhus Symfoniorkester for at komme helt tæt på og finde ud af, hvad det egentlig er, vi værner om. Godmorgen alle sammen. Vi skal igennem en ufattelig masse sjov film og spilmusik. Hver uge starter en ny produktion op i Musikhusets Symfoniske Sal. Senere i denne uge får orkestret besøg af 5.000 skolebørn over flere koncerter. Kommer anden takt. 1, 2. Så blev det alligevel jul. Lige et par detaljer. Tromboner kan I lave en hurtigere glissadebevægelse. Og lige sådan til sidst. Dip. Så meget som muligt. Det er bare det. Okay? Anders, kan du give mere? Så den, altså det er kun dig, der har den. Den må godt stå meget, meget tydeligt. Prøv lige at tage bogstav B. Bogstav B uden rytmegruppe. 2, 3 og. Det er første gang, at orkestrets musikere spiller netop dette repertoire sammen. Balancen er fin nu. Pas på, at I ikke bliver laid back, selvom der er glissade, fordi vi har gig-gang. En gang til. 1, 2, 3 og. Perfekt, perfekt. Tag den sidste gang, så er den i mål. Det er den der sådan, kemi, der opstår, som man ikke rigtig kan forklare, hvad det er. Det er det, vi går efter. Og det kræver en god dirigent, og det kræver musikere, der er velforberedte. Bravo. Vi snupper en pause. Ja, det er fedt. Fedt program. Mega fedt. Også i frokostpausen bliver der talt om instrumenter, samspil og orkestre. Aarhus Symfoniorkester består af 64 faste musikere, der alle har været igennem en konkurrence for at få en plads i salen. Ja. 80 stryger og 10 kontrabas, 20 første dobbelt traplæs, og så sidder de messingdown med. Men det er bare kun kunstfolk? Det er kunstfolk. Kæft, mand. En her, de har. Sønvald. Det er Aarhus-festkoncerten i København. 80 stryger. Det er fandme flere end 80. 20 første, 20 anden. Torsdags 9. Det er bare... Hvorfor? Det er jo den store verden. Er det ikke den nye verden? Er det ikke... Der kan man godt, fylde på. Det er fedt nok. Altså. Det er det, jeg kan huske, da jeg gik der. Det var fedt, at vi lavede de her projekter, fordi det var kun kunstfolk. Ja, præcis. Der har været gode dirigenter og gode programmer. Ja. Markus Strohen var der sgu da også, kan jeg huske. Det er snart Aarhus Symfoniorkester er hovedsageligt finansieret af offentlige midler. Dertil kommer indtjeningen fra billetsalget og støtte fra investorer og fonde. Vi er hele byens orkester, og vi er tilgængelige for alle borgere i kommunen. Orkestret har et loyalt publikum og har gennem de seneste år haft omkring 80.000 besøgende. Størstedelen af publikum er over 50 år, og derfor prøver orkestret at tiltrække det yngre publikum også. For mange er det en interesse, som kommer, når de er oppe i årene. Men vi ser også en del unge mennesker, der kommer til vores koncerter.
Og det ser man jo også på international plan, at det er ikke svært at få unge mennesker til at interessere sig for symfonisk musik, men de skal gøres opmærksom på, at den eksisterer. Det er præmissen for at få folk ind. Det er faktisk noget, vi konkret arbejder med i de kommende sæsoner, og prøver at lave nogle tilbud, hvor vi serverer musikken måske i nogle andre indpakninger på nogle andre tidspunkter, og prøver at gå ud og møde folk der, hvor de er. Dette er en uropførelse. Det er nedskriften af lydsporet til det meste af en Tom & Jerry-film. Det er fuldstændig vanvittigt. En lille smule mindre bækken her i starten. Der skal nok blive ud efter jer. Lad os lige lave en lille rettelse. Violiner, tak 79. Lad os lave det solo. Jerry har klædt sig ud som indianer for at slippe væk fra katten. Jeg laver bare et opstrøg. Så vi laver det så dybt som muligt og siger, hav. Lad os lige prøve. Ja. Ej, sådan. Hav. Så I kom lidt for tidligt. Kan indianerhilsenen blive mere artikuleret? Hav. Yes! Så vi skal tage stilling til, hvordan vil vi ligesom spille forskellige fraser og forskellige dynamikker, og det kan være alt muligt forskelligt, så vi bliver nødt til at notere alle sammen, så vi er enige om det, og så vi husker det. Og så. Det vores job går ud på, det er at spille så godt vi kan og levere det perfekte produkt. Det er jo derfor, vi holder prøver også. Så for vores egen professionelle stolthed, der er det i hvert fald vigtigt, ikke? Hvis vi begyndte at være lidt ligeglade med, hvordan vi var sammen, og måske netop fordi der sidder mange i salen, som måske ikke lige vil kunne høre, så tror jeg, at hurtigt de vil komme til at kunne høre det i hvert fald, hvis det var, at vi ikke havde synkroniseret det. En af de fans, orkestret har, er Vinnie C. Nielsen. Hun er medlem af Aarhus Symfoniorkesters frivillige venneforening for at fremme kendskabet til musikken. Jeg vil rigtig gerne være med til, at der er endnu flere, der kan komme ind og høre og lære om symfoniorkestret, og at det bliver endnu mere kendt. Når vores symfoniorkester spiller, så taler de i følelsernes sprog egentlig. Og når du oplever det live, så går det simpelthen så tæt på. Du kan simpelthen mærke den der fortvivlelse. Du kan mærke vreden, du kan mærke glæden. Du kan mærke sådan helt fysisk, helt inde i hver af de lille fibre i din krop egentlig. Og hun er ikke den eneste, der gerne vil gøre opmærksom på orkestret. Sidste år var lektor på Det Jyske Musikkonservatorium Henrik Knabro Larsen med til at oprette Facebook-siden Alle har brug for Aarhus Symfoniorkester. Det er jo vigtigt for orkestret i forhold til at også få udviklet publikumsmassen selvfølgelig, men det er også rigtig vigtigt i forhold til politikerne, at de kan se, at der er den opmærksomhed omkring orkestret. Hvis politikerne ikke nødvendigvis lige interesserer sig for klassisk musik og kommer til koncerterne, så kan det hurtigt blive noget mystisk for dem. Hvorfor er det, vi skal støtte det her? Men det er klart, at hvis de kan se, at der er en masse mennesker, der har den her interesse og synes, det er vigtigt, så bliver det også en politisk set en ting, der får større opmærksomhed. Og man kan sige, at nu er vi jo i et multikulturelt samfund, hvor der er alle mulige forskellige tilbud hele tiden. Så det er vigtigt for de gamle værdier, som har en masse storhed i sig, at det ikke bliver glemt mellem alle de andre ting, der foregår. Og nu er dagen kommet. Børnene er ved at være på plads. Musikerne får stemt instrumenterne en allersidste gang. Og så skal det blive spændende at se, hvordan den yngste generation tager imod musikken.
velkommen til Troldspejlet koncert med Aarhus Fantastiske Symfoniorkester under ledelse af Peter Ettrup Larsen. Så i dag skal vi høre en masse forskellige musik og film og fra spil. Så jeg er sikker på, at I har hørt det 100 gange, men jeg tror aldrig, I har hørt det lyde så flot. Ja, så råb det højt. Så er det. Hvor er I gode. Tak skal I have.